Ui. Det er som en aftensmad, der er i gang med at blive forberedt her. En god gang carb pad, fried rice med godt med grøntsager. Samtidig så foregår der et eller andet udefinerbart herude. Natmarkedets lille madtorv. Jeg tror, det måske er noget polter med en slags. I hvert fald voldsomt mange mænd samlet, som sidder ned, og før der var der en meget ladyboy-like ting, der var henne og lavede grin med en af herrene. Mere lokalt bliver det ikke. Og så skal mit æggetilbehør og mit æggeslør til den her carb pad også lige laves. Og den venter derovre. Det er frisk lavet, det var det ikke. Prøv lige at se de farver og friske her. Og hvis jeg råbte om hjælp nu på dansk eller engelsk, så er der ikke en kæft, der reagerer. Fordi jeg tror sgu ikke, der er ret mange, der forstår ret meget andet end tag lige her. จิตใจดีงามนะครับไม่ต้องวันไหนก็ยังจิตใจดีงามสู้คนเมืองตากไม่ได้ครับขอบคุณจริงๆครับเยอะAftenstemning i trap. Skifter og slutter. Alt er stadig godt.